Vil du komme med nu, mand? Og så vil du godt alligevel. Ja, prøv at se, og han sådan... Ej, kom så op på hende. Hvad bliver det til noget, eller ej? Det plejer hun altid gøre. Det plejer lidt Ja, så Baloo. Bliver det til noget? Ja. Hvad, Baloo? Det er lige det ret sted. Så kan vi skære jeres navn i 3 bagefter. Ja. Nå, hun er mere interessant end jeg er. Ja, ja. Jeg ved ikke snakke med dig. Godt nok en narrefisse, hva'? Ja, det må man sige. Nå. Hvad er det for noget? Hvad? Ja. Lækker. Nu bliver der snuset, du, og stille. Så lukker vi lige. Så. Det var også sådan, hun gjorde med den anden. Der bliver ikke noget i dag. Ikke med tilskuer på. Nej, det gider jeg ikke. Hun har aldrig bidt den anden i munden. Nej. Bare roligt. Ja, Men det er også sådan, de finder ud af det jo. Altså, det lyder værre, end det er. Lige præcis. Så. Altså, de skal selv prøve. Men mindre det er rottweiler. Ja. Eller muskelhunden. Lumen på plads. Lumen, Så. Nej, så kommer der en tredje på plads. Så, nu er der lige pludselig hundemøde i. Nu er der gang i den, du. Så I to. Skal I blive her? Skal I her? Lumen, du bliver her, du. Du er snart ved at være træt, hva' Baloo? Nu. Han prøver at holde, hun kan ikke se det her. Det kan jeg, hun løber efter den anden der. Mig, der bestemmer du. Så er du ved at blive desperat, eller hvad? Ja, hun er hisig. Og se, han ved ikke rigtig nu, hvad han skal. Men hun hygger sig alligevel. Ja. Nå. Okay, normalt ikke også? Ja. Så kan hun ikke tåle, at folk rører hende, så gører hun. Ja. Den får han hele balladen. Jeg tror... Nej, han er for stærk, hvad er det? Han er for stærk. Hun har set, at hun skal have sig en mindre hund. Ja. Ja, hun er altid vant til nogle store hunde. Ja. Hun har en kammerat inde i København, en rigtig muskelhund. Det er fandme sjovt, når han leger. Fordi når der er det mindste, så passer han bare på hende. Og du har en myg siddende lige der. Nej, fløjt. Så er jeg bare. Så, roligt. Ja, så begynder du også. Han ved ikke. Han vil så gerne noget. Ja, han er helt... Det må du selv rydde ud af, Lumen, det ved du også godt. Altså, og hælen er ikke nede bag benene eller noget, så du har det fint, du. Ja. Hvad gør jeg? Hvad skal vi? Det står ikke engang. Nej, det er også det, og hun skal ikke tro, hun bare får hjælp af os. Det er sådan, du selv ud af det. Over at snuse og være til, så må du også selv kunne. Ja. Stå den der... Så på plads, du. Ja. Hvor ligger han så ned, hva'? Ja. Det er damerne, der bestemmer her, du. Også der. Ja, han har kun respekt for, hvad en tæver. Nå, det har han. Ellers er han ligeglad. Ellers er han ligeglad, ja. Sådan er det som regel. Du kan se, han ved ikke, han tør ikke. Men han er sød. Jeg siger, Baloo. Så bliver der lukket igen, hvad Baloo? Hallo. For herlighed. Jeg har været i løbetid, du. Du kom for sent. Jeg synes, det er godt nok, de løber rundt stadigvæk. Ja. Hvad siger du, Baloo? Var en flot hund? Er hun kær? Ja, det gør du godt, ikke også? De står og diskuterer om, hvor mange børn de skal have. Så, når den hyler op, så siger den, nej, den vil sgu ikke have så mange børn. Jeg vil ikke have så mange børn. Hvorfor ikke med 12? Ja. Men du bliver her. Du bliver her. Han står bare og venter, hvor han kan komme til.
Nej, Lumen. Ja, Lumen. Bare roligt, de har spist. Den er meget god. Ej, det skal vi huske, fordi at punktørerne bliver altid fremmede, og så skal man finde på en god kopi. Ja, Ole, hun har spist. Ja. Jeg mødte også en gang ude med fire lapper daghund, så spurgte jeg også, om de havde spist. Ja, altså kiggede de noget, så, ja. Jo. Man skal lige være forsigtig herude jo. Ja. Ligesom Det er en stor skov. Ja. Men der er da ikke nogen problemer med at have en hund løs herude i skoven, er der? Nej, altså. Nej, ikke så meget. Nej. Kun hvis man er uheldig at møde en anden. Altså man har jo hørt desværre om tilfælde, hvor der har været nogen, der har overfaldet de der små hunde. Altså. Ja. Så kan jeg jo godt. Nu. Der. Nej, du skal ikke kigge på mig. Om at gemme sig. Du skal ikke kigge på mig. No way. Kigger noget på dig, ja. Så bliver der givet tilbage. Det er ikke noget at gøre med det. Han står bare og venter. Standhaftigt. Han har tålmodighed. Ja, Har det du har han. tålmodighed for en gang skyld, Baloo? Ja. Har du det? Det er han. Og vi er syge. Nå, skal vi... Ja, lad os det. Det var hyggeligt. Det var Ja, hyggeligt. tak i lige måde. Ja, det er godt. Tak, Baloo. Og I får lige en hund med. Det bliver svært. Ja.